Hej, mit navn er Ejendriks Jensen, og jeg kommer fra et lille enmandsfirma, jeg har lavet. der hedder CSLive.dk. Og det er et uh, lille firma, hvor jeg underviser i blandt andet, hvordan man bruger sådan noget som det, vi sidder i her i Cam Live på. Det er et uh, streaming-software, der gør, at man kan streame uh, direkte på for eksempel YouTube og Facebook. Man kan også streame til begge steder samtidig. Det er en af de ting, jeg beskæftiger mig med og underviser i, og det andet øh, i øjeblikket, øh, jeg har gang i, det er øh, at forklare og lave kurser i, hvordan Zoom fungerer. Så Icam e og Zoom er meget af det, som jeg arbejder med lige for tiden. Og ICAM, e det kan altså det, som I kan se øh, noget af her. Vi kan sætte grafik på, der kan laves tekster, og alt muligt andet her. Og øh, der er ekstern lyd på, så du kan også få en ordentlig på ved at tilslutte en ekstern mikrofon, øh, mikrofon til din computer. Så det er meget af det, jeg underviser i, og der vil komme flere ting til. Øh, ved siden af det her, så prøver jeg at se, om jeg kan øh, hjælpe øh, folk over 50 øh, med at bruge deres øh, IT, øh, deres mobiltelefoner, computer hvad det nu ellers er. Hvis de har spørgsmål eller noget, de kan finde ud af, så kan de abonnere på en tjeneste hos mig, eller de kan ringe til mig. Jeg har også øh, mulighed for at hjælpe folk med... Wordpress, jeg arbejder også lidt i Wordpress opdaterer hjemmesider Og noget i al den stil Så øh, Noget af det som CS Live laver Det er altså øh, de ting her Og CS Live de står for communication Livestreaming og social media Så der er en Helt vifte af ting jeg prøver at øh, Hjælpe øh, folk med hvis jeg kan Men lige nu er det primært undervisning Og en øh, undervisning på dansk i hvordan iCam live fungerer fordi der er ikke noget materiale på dansk om hvordan iCam virker og så er der det specielle ved iCam at det er et uh, mac only produkt så det er derfor det er interessant at arbejde med men uh, er der nogen der har spørgsmål til det her så skriv spørgsmålene ind til os så prøver vi at svare på dem også men uh, ellers så uh, håber jeg at vi ses og det skal lige sige også, at der vil blive lavet nogle workshops øh, og nogle undervisningstimer på Zoom, man kan øh, melde sig til, hvis man er interesseret. Det kommer der mere om senere. Det var alt herfra i denne omgang. Jeg håber, at vi ses, og jeg håber, I kan bruge de her kurser til noget, og så I kan komme ud over rampen også, når I skal lave øh, live med lidt mere professionel grafik øh, og mange effekter og alt det, der nu er muligt her. Øh, der kommer løbende videoer ud. Den første er klar, og de næste de kommer øh, ret hurtigt herefter. Så tak fordi I kigger med, og håber vi ses til resten af kurset her, der handler om iCam Live-pro i første omgang.